Det vi snakker om, det er noget, der vi kalder improvability, og det er, som navnet siger, improvability, det er evnen til at kunne forandre, evnen til at kunne forbedre og kunne innovere. Hvordan gennemfører man forandre? Det her, det er bare en lille del af det at gennemføre forandringer. Man forestiller sig, at vi har en virksomhed i dag, og vi skal transformere den over til sådan noget her. Det er ligesom, når man skal rejse med Google og har Google Maps, så skal man have et eller andet, der viser vejen fra A til B. Her har vi, hvordan laver man en forandringsstrategi, der passer. Og i et forskningsprojekt, der fandt vi 10 arketyper af forandringsstrategier, som i virkeligheden er gode at vælge imellem. Det, der er karakteristisk ved det, det er, at de fleste behøver ikke nogen forandringsstrategi, og så er det tingene, de kommer til at være nødlidende. Så nu vil jeg komme med en lille case med en virksomhed. Det er en større dansk virksomhed. Økonomien er fuldstændig i top, og de er meget dominerende spillere på markedet, og IT er en meget central del af deres forretning. De havde arbejdet med at prøve at lave forbedringer af deres udviklingsproces igennem flere år, for at få større produktivitet, færre fejl i deres produkter, større medarbejdertilfredshed, ved at man oplever, at tingene bliver mere professionelle og sådan noget. Men så skete der ikke rigtig noget. De havde en udfordring. De havde ikke arbejdet med det tidligere systematisk, så de hyrede en konsulent, som kom og sagde, I skal skabe bare en platform. Det var en af de 10 strategier. Det er det, vi kalder business process reengineering. Det prøvede de at gøre, men efter sådan cirka et halvt år, så fandt de ud af, at der var altså ikke rigtig noget at komme efter. Vi kunne ikke skabe en brændende platform i sådan en veldrevet økonomisk sikker virksomhed. Så hvad gør man så? Man fyrer selvfølgelig konsulenten, men hvad gør lederen, direktøren så? Han kendte jo ikke noget til forandringsstrategier, så siger han bare, I skal bare gøre, som farmand siger. Og det prøvede han så at gøre, og det skete der så heller ikke så forfærdeligt meget ved. Så det var en anden af de 10 forandringsstrategier. Så vi kommer vi til her med vores improvability der, sådan en halvanden år senere der, og vi laver et assessment af hele virksomheden, og blandt andet den her øvelse med at prøve at identificere, hvad er det så for en forandringsstrategi, som passer til lige præcis denne her forandring, og lige præcis til denne her virksomhed. Improvability, det er en model på 20 parametre, som angiver, om man får succes eller fiasko med projekter. Det vi fokuserer meget på, det er sådan noget som leadership, projektets proces. Det er alt det, man ellers taler om, når man i sådan noget taler om prins 2 og alt sådan noget. Nu snakker vi også om, op i fundamentet, der er en, der hedder vidensdeling. Det er jo sådan noget, som der sker her. Det er nogle af de ting, som er med til at få tingene til at ske, og man kan blive meget bedre til tingene. Så vi prøvede ligesom ud fra den her virksomhed at sige, hvad er det så for en forandringsstrategi, der nu passer til denne her. Vi kan se, at der er mange forskellige, og de har alle sammen nogle forskellige karakteristika. Nogle af dem er modstridende mod hinanden. De er alle sammen karakteriseret ved, at de siger, at min er bedst. Så vi fandt ud af, hvad det var for nogle karakteristika, det var, ved at stille nogle spørgsmål eller nogle hypoteser, hvor folk kunne være enige eller helt uenige i det. Så kunne vi afdække ud fra de karakteristika, vi kendte, til hvilken nogen var bedst. For den her virksomhed var det, at man skulle socialisere og være læringsdrevet, det vil sige, at man skulle lave workshops, og man skulle arbejde med hinanden i netværk og sådan noget. Det var det, som ville få denne her forandring til at kunne ske i denne her organisation. Men det, de havde prøvet på, det var jo noget, der var BPR, som var den dårligste, og bagefter ledelsesdrevet. Så derefter så gik direktøren op på præsentationen, afslutningspræsentationen, og sagde til alle sine medarbejdere, nu forstår jeg godt, hvorfor det ikke har virket, det vi har gået og lavet de sidste par år. Og det er jo selvfølgelig, fordi vi har brugt den forkerte forandringsstrategi. En virksomhed B, der er det også for finanssektoren. De havde en enorm stor forandring, de skulle igennem. Der var simpelthen en helt ny platform, en helt ny organisation. Her var det så, at tilvalg og ledelsesdrevet to egentlig umiddelbare modsætninger, at medarbejderne skal selv vælge, hvad der er rigtigst. Og så skulle det også være ledelsesdrevet, men det gav god mening, fordi det ledelsesdrevet der, det skulle jo være, at ledelsen vælgte de 5 vigtigste ting, og så vælgte medarbejderne det sidste. Her har vi en tredje virksomhed, specialister og ledelsesdrevet, og det er faktisk en virkelig case, og de blev en succes, fordi de gjorde det rigtigt fra starten, at de havde nogle specialister, og det var ledelsen, der sagde, I skal gøre, som specialisterne siger. Så man kan faktisk komme rigtig langt, hvis det er, at man vælger de rigtige forandringsstrategier. Det er et dansk forskningsprojekt, som er også blevet internationalt. Det er resultaterne derfra. Vi har blandt andet været i Japan og lavet assessment med det, og det er blevet til en ISO-standard, Guide for Process Improvement.
Og vi har været ud og lavet sådan en 30+ assessments, ikke alle med de her forandringsstrategier, men vi har lavet mange forskellige ting, og det virker.